Det var videre ud. Ja, det er sådan nogle meget. Hvornår kom du hjem fra Andromeda? Nå, men jeg har været sådan flere gange rundt, men det er også meget, altså, det er jo, jeg er jo pensioneret nu. Men er det en... Det er jo heldigvis grundet af den satsning, der har været på Lykke, lige netop vores kommune, er meget forskellige, hvordan der er i forskellige andre kommuner. Og nu bliver man jo heldigvis pensioneret allerede, når man er 90. Så der har jeg jo haft 13 gode år, ikke, hvor jeg har gået og hygget mig lidt og spillet tennis og dyrket noget ekstremt sport. Så du er en af de der aktive pensionister, som godt kan lide sådan en lille hyggetur ud i galaksen? Ja, det har vi jo her i kommunen. Det har vi ikke så meget andre kommuner, hvor vi var 113 år. Ikke? Hvor er det vidunderligt? Som pensionsalder. Der har vi bare fuldt kurven derudad, som man har gjort de fleste andre steder. Hvad er det vigtigste, du kommer tilbage til os af? Men det vigtigste, jeg kommer tilbage til Odsherred efter, det er det der, at man ikke bruger elektricitet. Altså den der brumme, der er alle andre steder, det magter det ikke. Altså, det er bare ligesom, at der bliver slukket for noget. Det er virkelig fedt. Tak skal du have. Rasmus, kan du fortælle mig, hvem du er? Ja, jeg ved ikke, om jeg tror, jeg er tilmeldt, fordi jeg hedder ikke Rasmus. Nå? Jeg hedder Solik Skufod. Hvordan kom du til? Var det sådan noget med nomologi, som man gjorde i gamle dage, eller er det noget nyt noget, eller? Hvad tænker du på nomologi? Ja. Altså, jeg opfinder her i Odsherred. Det er jo her, jeg har min, det er min lille hjemby. Det har jeg haft min barndom, og nu har jeg været ude i den store verden og set det hele. Og nu er jeg så vendt tilbage her til os, den dejlige kommune, med en masse projekter. Og en masse gode idéer til, hvordan vi kan få Odsherred, bevare Odsherred, men samtidig få den nye verden og få turisme til Odsherred. Så det er mit projekt. Hvor gammel er du, Solik Skufod? Jeg er 79. Tak skal du have. Niels? Hvem er du? Ja, hej. Jeg hedder Niels. Jeg kommer lige over fra den anden side, hvor der ligger en af de gamle økolandsbyer, som jo har vokset rimelig gevaldigt de sidste par år. Noget af den findes ikke længere, noget af den gamle findes ikke længere, men den hed Økolandsby Dyssekilde i gamle dage, og nu hedder den stadigvæk Økolandsby eller nu hedder bare landsbyen, eller byen Dyssekilde, fordi den er vokset op og blevet en dejlig by. Så jeg er egentlig bare en fast gæst herovre. Jeg er pensioneret. Jeg er jo 101 år gammel. Så jeg har også haft et par gode år. Og som enhver god pensionist, så bruger jeg selvfølgelig tiden på at komme rundt og få value for money. Og det vil sige, at jeg kommer rundt og besøger alle de rigtig mange dejlige højskoler, der er her på egnen. Og tit kommer jeg over og ved ikke, hvad for en højskole jeg skal komme på. Fordi det er jo ligesom, vi bare mødes i nogle af de her kerner, og så ligesom kommer ud og finder ud af, hvorhen er det lige, der er behov, eller hvorhen er det lige, man kan gå til hånde, eller høre noget lækker musik, eller noget andet. Så jeg er spændt på at finde ud af, hvor jeg skal ende i aften. I de unge dage, der tog man ud, og vi havde one night stand. Det er lidt det samme her, bare for os ældre, vi kommer rundt og ligesom finder en god plads i Odsherred, de steder, hvor der er nogle gode højskoler, vi kan lege på. Tak, Niels. Møder du også kvinder, når du rejser rundt, eller ordner du bare det helt selv? Om jeg møder kvinder, der er masser af kvinder, ja. Nej, jeg siger bare, du havde jo ikke nogen med, altså. Vi har jo haft lidt den her snak før om det her med kvinder. Altså, men det er jo egentlig, altså, jeg synes jo altid har været det helt vigtigste årsag til at komme på en højskole. Det er jo at møde folk af andre køn. Okay, så lader vi være med at med og benene, og hvor mange fødder de har. Og sådan noget. Hej, ja, godt. hedder du? Jeg hedder Jais Hammerlund, og jeg er 107 år gammel. Og, altså det kan man nemt blive her. Jeg er tilflytter fra København, så derfor kalder det Odsherred, og har stadig bevaret noget af mit gamle originale sprog, men jeg flyttede til for, jeg tror 50 år siden, fordi at jeg synes, det her er et sted, hvor der sker utrolig meget i forhold til at bruge de ressourcer, der er, og opbygge dem i stedet for at, kan man sige, at som man gjorde i forrige århundrede, at man nedbrød det hele for ligesom bare at bruge, som sige,
løs, uden tanke for, om der var noget til i morgen. Men det er nogle af de ting, som ligesom er sket her, at man tager vare om ressourcerne, og det er det, jeg har arbejdet her på i mange år. Og nu synes jeg, at nu vil jeg godt gå ind og sørge for, at det her politiske system kommer videre, fordi at det er jo kommet langt med det her form for direkte demokrati osv. Men kort og meget, det er ressourceopbygning, det er det, jeg arbejder med, og man sige, præsentation og formidling af det, og det vil jeg fortsætte med. Det er jeg også her. Tusind tak, Heis. Til sidst, så har vi Thomas, som lige er ankommet. Hvor er du ankommet fra, Thomas? København. Kan du fortælle lidt om, hvem du er? Jamen altså, i 2079, så er jeg... Vi er i 2079. Det er rigtigt. Det nævner også bare året. Jo. Jamen altså, jeg er jo bare den der sommerhustype, som har købt et sommerhus for at flygte fra en kæmpe stor København. Og for min skyld, så må jeg også gerne forblive, eller sådan, altså man kalder det udkant, for min skyld må det gerne blive mere udkant. Det er simpelthen, det er for at forsvinde, og det er for at kunne gemme sig, og det er et sommerhus, jeg er rigtig glad for at have. Ja, fordi jeg har haft et arbejde og er gammel og har en hund. Selv du er en gammel hen. Det er der nogen, der kalder mig. Okay, gammel hen. Ja, godt. Jamen, mange tak for det. Må vi ikke bede jer om at give en hånd til de her 5 minutter, I har